Ved aftenkaften sidder de og læser i avis. Fru Jensen ser en kjole, der kan fås til nedsat pris. Herr Jensen læser siderne med sporten. Hun siger, du Kaj, den kjole her, den kan jeg altså lide. Han mumler, det var pokkers, men de tabte 8-10. Imens han spiller kaffe ned af skjorten. Herr Jensen, som er nattevagt, siger, nu må jeg afsted. Hun svarer, vent et øjeblik, jeg tror, at jeg tager med. Herr Jensen kigger undrende på konen. Hvad ved du dog i byen nu? Det må da være lyv. Hun siger, nej, der er udsalg fra i morgen klokken 7. Herr Jensen mumler, spar nu lidt på kronen. I bilen er de tavse, for de tænker hver på sit. Fru Jensen ved hun sikkert kommer til at fryse lidt. Hun skal jo stå og vente hele natten. De standser ved butikken, hvor hun ser sit store held. Der er nemlig ingen andre, så hun vinker til farvel. Herr Jensen letter smilende på hatten. Hun kigger gennem ruden for at se det smarte dress. Og ser sin kjole hænge der, så hun er vel tilfreds. Fru Jensen, hun kan næsten ikke vente. Hun står i flere timer, før der kommer andre piger. Men en af dem vil have den samme kjole, for hun siger, det er den, som jeg er kommet for at hente. Fru Jensen tænker ved sig selv, her kig du blot min tøs. Men hvis du tror, du får den, må du have en skrue løs. Jeg var her først, så stil dig bag i køen. På slaget 7 bliver lyset tændt, og dørene går op. Der masses, og der skubbes, så der danner sig en prop. Fru Jensen smiler ondskabsfuldt til møen. Butikkens ejer råber, piger, tag den lidt med ro. Fru Jensen halter rundt, for hun har tabt sin ene sko. Men langt om længe står hun i butikken. Hun spejder efter kjolen, hun er kommet for at få. Og tænker, der er noget galt, det er vist min BH. Jeg tror, at den har mistet elastikken. Fru Jensen snupper kjolen, og hun tænker sikkert held. Men pigen skriger, det er min, så bare pas dig selv. I hver sin ende står de der og rykker. Fru Jensen hiver kjolen til sig i en vældig fart. Men da hun skal betale, er det ikke særlig rart. For kjolen den er delt i flere stykker. Hun skynder sig at gå, imens hun retter på sit hår. Vil aldrig mere på udsalg, ikke før til næste år. Hun iler, Jensen venter nok derhjemme. Herr Jensen griner, tænk kan kjoler fås i samlesæt. Fru Jensen siger klap i, og stemmen ryger i falset. Der er vel ting, man allerhelst vil glemme.